Let's draw. Hej YouTube. Tak fordi I gad at kigge med her i den næste i rækken. Sådan tegner man en YouTuber. Håber I kunne se, hvem det var. Og jeg håber, I giver den en like, hvis I kunne det. Hvilken YouTuber skal jeg tegne næste gang? Det bestemmer I. Giv den lige en like, tak. Og så skriv dernede, hvem det skal være næste gang. Bye.